Så, vil du køre på film? Hvad? Vil du køre på film? Ja. Hvad går det der? Ja. Ej, jeg skal lige prøve noget. Fortsæt! Jeg skal lige prøve noget. Ej, man kan også starte den på huer. Kør godt. Bare husk, hvad der rammer jorden først. Det ser da meget professionelt ud. Ja, det gør det.